Hej Susanne, så er det blevet tid til en retteomgang her i din første aflevering. Og du skriver til mig her, at du opgiver med at skrive ind i ligninger i Word. Og jeg kan se, at du har fået en ligning skrevet ind her, og det er jo sådan set godt, og den er skrevet korrekt ind. Så jeg vil lige give dig en lille privat lektion her i, hvordan du bruger ligninger. Jeg har ellers lavet en video til jer, det ved ikke, om du har set, Susanne. Så prøv lige at gå på jagt efter det her med mine krav til jeres afleveringer i Word. Der viser jeg jo nemlig, hvordan du skriver det ind. Men nu viser jeg lige noget af det her. Når jeg skimmer din aflevering ned igennem og ser bort fra den måde, du har skrevet matematikken ind på, skide være med det i første omgang. Det er jo forståelsen, det handler om her. Og jeg kan se, at du forstår opgaven, du er god til at skrive tekst til, og du bruger faktisk de rigtige måder egentlig at få skrevet tingene på. Så det faglige, Susanne, det er jeg faktisk ikke så nervøs for. Så det går rigtig godt lige med det. Med hensyn til indskrivningen, så tag det helt roligt. Jeg dør ikke, hvis det er, I skriver ind sådan her. Men når det er sagt, så kan I altså hente en hulens masse point til en skriftlig eksamen ved at få skrevet det rigtige ind her. Så lad mig lige vise dig, hvordan du får skrevet dem her ind her. Godt. Hvis jeg skal indsætte en ligning, så kan jeg jo selvfølgelig gå op her. Nu skal jeg lige se, om jeg kan flytte mit vindue her. Jeg kan selvfølgelig gå op her og sige indsæt, og så kan jeg tage ligning sådan der. Så det gør jeg lige. Og så bruger jeg ellers mit tastatur. På mit tastatur på computeren, der er nogle lodrette streger oppe i øverste højre hjørne. De ser sådan her ud. Stiller jeg mig ind imellem i dem, så laver jeg stort A, laver et underscore lille A, eller underscore lille et-tal. Så bruger jeg mellemrumstasten på tastaturet, og så falder et-tallet ned. B, underscore 1, mellemrum, sådan der. Så har jeg det, og så laver jeg bare et lighedstegn. Jeg bruger tegnene på tastaturet, og så skriver jeg C, og så går jeg op, og så tager jeg mit gangetegn her, C gange K. Jeg er stadigvæk inde i samme matematikboks. Og så mit C, det er så 2, bruger tastaturet, gange 7. Jeg er ikke gået ud af matematikboksen nu, er lige med 14. Og så har jeg sådan set det, og så kan jeg shift, så kan jeg markere det, Ctrl F for fed. Så hurtigt kan det faktisk skrives ind her. Nu vil jeg lige prøve at vise dig med din bryg heroppe, hvordan du kan skrive den ind. En genvej til at sætte en ligning ind, det er, at jeg holder Alt-tasten ned, holder Shift-tasten ned og trykker på lighedstegnet på tastaturet. Sådan der, så kommer der ind. Så kan jeg skrive K er lige med, og så kan jeg skrive A underscore 1 mellemrum skråstreg A mellemrum lige med 10 skråstreg 5 mellemrum er lige med 2. Marker 2. Gå ud af ligning. Sådan der. Så hurtigt kan man faktisk få skrevet det ind, så det bliver rimelig pænt. Og du har altså alle funktionerne til at lægge heroppe i den her. Nu har jeg lige givet dig nogle genveje til, hvordan du laver bryg, og hvordan du laver undersænket skrift her. Sådan en som den der, den vil komme til at se sådan her ud. Så går jeg ind, Alt, Shift lige med, K lige med 25, skråstreg 10, mellemrum er lige med 2,5, marker, fed, enter. Så er jeg færdig. Sådan der. Så hurtigt kan det faktisk gøres. Godt. Du har faktisk skrevet det rigtigt ind her. Hvis du har haft mellemrumstasten ind på den her, så havde du egentlig haft gjort det rigtigt. Så din facits, de er rigtige. Og så er jeg sikker på, Susanne, at det her, det skal du nok få lært. Du får masser af tid til det jo. Det her det er den første aflevering. I får 30 afleveringer. Så det bliver du 100% god til. Det er jeg sikker på. Så det jeg hæfter mig ved, det er din forståelse i opgaven. Den er der. Så du skal ikke lade dig slå ud af, hvis der er noget, der driller med at skrive det ind. Hvis det bliver ved med at drille, så kunne vi lave en aftale om, at du tager en opgave i den næste aflevering. Så bruger du den tid, det tager at skrive ind ved hjælp af ligninger. Og så skriver du det andet ind ved hjælp af den måde, du har skrevet det ind her, hvis det er lettere for dig, som det står hernede i bunden her. Så i næste aflevering igen, så tager vi 2 opgaver at skrive ind ved hjælp af ligning. Vi tager det i små bidder. Det skal nok komme, det er jeg sikker på. Så ros til den måde, du ellers har løst opgaven på her. Der er ikke rigtig nogen kommentarer til det her, også din argumentation. Så det er ganske fint, den måde, du gør det på. Yes. Så ikke flere kommentarer til det, så godt. Du skriver tekst, og så skal det nok komme det sidste her. Så vi giver dig kun et fokuspunkt denne gang, Susanne. Det er at prøve at få skrevet mindst en opgave ind næste gang ved hjælp af
indsæt ligning. Husk at få skrevet fokuspunkterne ind i starten af næste aflevering. Godt. Jeg håber, det gav dig lidt motivation tilbage, Susanne. Så skal det nok komme, ikke? Godt. God weekend.